Aksel. Min Aksel. Jeg dyrker ikke middagen, men de kommer af sig selv. Altså, det er i det øjeblik, jeg går og køber en blomst. Så tænker jeg, hvad farve vil hun vælge? Efter han døde, der synes jeg, at han var i huset sammen med mig. Især duftene, det kunne jeg mange, mange år efter, der kunne jeg mærke den der duft af kirsten. Han var fuld af sjov. Hold da. Hun var utrolig flot. Jamen, jeg har aldrig set noget så smukt. Det bliver ikke så svært at gå bort, når man tror, at der er et eller andet spændende der på den anden side. Og så sagde jeg bare og holdt hende lidt i hånden og gav hende en lille kys. Tror du, du ser Liz igen? Håber du det?